I denne danske opgave skal jeg lave en kønsdiskus af diskrimination i det danske sprog. Der er en artikel af Mortalen, at mænd er mere ambitiøse end kvinder, han afspejler lønnen. Der er en artikel af Joachim B. Olsen, og Happy Women's Day, der er en reklame af BEC. Hvis jeg lægger ud af Mortalens artikel, kritiserer han meget det danske sprog for at have mange kønskategoriserede ord, og eksempel som pigefornærmet og tøsedreng. Han kritiserer også for at være meget modløbende mod kvinder, f.eks. med blondine jokes og at kvinder ikke kan køre bil. Og han kritiserer også meget for at have flere skældsord til kvinder, hvor få af dem simpelthen er Luther eller Theo, der er meget seriøse og virkelig ment til at såre persons følelse. Hvor det eneste sådan rigtig skældsord til mænd, det er bøsse, som der ikke er lige så slemt, men det kritiserer han også. Han kritiserer nemlig også det danske sprog for at bruge et ord bøsse, som der bare er en anden ord for homoseksuel til at være et skældsord. Man kan ikke se både det økonomi. Og så kritiserer han også med den danske grundlov, at der står konge, i stedet for det mere kønsneutralt ord regent, hvilket vil have bedre ord. Med Joachim B. Olsen artikel går han snakker meget om, hvorfor er mænd, de generelt tjener mere penge, og det er mere fordi de er ambitiøse. Og til, der det er også det til min mordiske diskurs, at mænd er mere ambitiøse, og ekvivalenskrav for mænd er knokler, forskellige værdier. Mænd er mere ambitiøse end karrieremæssigt, og man får det i løn som mest arbejdskraft er værd. Hvilket meget kan du se det med, at mænd er bedre i arbejdsmarkedet, de knokler mere, de er mere værd og mere ambitiøse, og det er værdier, som der bedre tilegner sig til at arbejde. Hvor ekvivalenskrav for kvinder er, at de vælger at prioritere børn. Kvinder præsterer dårligere end mænd. Kvinder, som knokler lige så meget som mænd nok til at få det samme løn. Hvilket meget er det betegnelse af kvinder for at klare sig på det arbejdsmarked, bliver nødt til at se en mand som sit idol og prøve at gøre, hvad en mand gør, og han må så knokle lige så hårdt som en mand, det bliver sammenlignet med. Ja, og den flydende betegner er ambitiøse. Og Joachim B. Olsen bruger både logos og basis. Han bruger logos, når han siger, at vi kender alle til familie, hvor kvinden selvfølgelig prioriterer arbejde, men hun også gerne vil være derhjemme med børnene, mens manden er mindre mod at være væk hjemmefra. Der snakker han så til læserens fornuft, da mange folk kender sin familie. Og han bruger også ethos, når han siger, at kvinder, som knokler lige så meget som mænd, nok skal få det samme løn. Ellers vil markedet straffe en virksomhed, som giver mere løn på grund af køn, og markedet regulerer selvfølgelig sig selv. Og han har sit belæg med, at Joachim B. Olsen er arbejdsmarkedsordfører og erhvervsordfører for Liberal Alliance, så han har noget ved på punktet, og der drager han så også troværdighed til læseren. Og så har vi Happy Women's Day billedet, der er af en kvinde i fint arbejdstøj, der er smiler, og der er 4 centrale sætninger. Det er look like a girl, act like a lady, think like a man, og work like a boss, hvor ordene look og act meget henviser til kvinder, og ordene think og work og henviser sig til mænd. I denne sammenhæng så er det kønsneutrale ord boss blevet sammenlignet til en mand på grund af sætningen, der kommer før det. Og det er reklame, symboliserer meget for at kvinder kan få succes i arbejdsmiljøet, bliver de teknisk set nødt til at tænke som en mand og arbejde som en boss, der i denne tilfælde også er en mand. Så det fortæller teknisk set kvinder, at de skal blive en mand, eller hvad opføre sig som en mand, for ordentligt at kunne klare sig i arbejdsmarkedet, hvilket meget er et køn, især når det er Women's Day bliver du brugt.